så er det blevet fredag. Og lige nu, som I kan se, så er jeg på roadtrip og noget. Jeg prøver for første gang at montere kameraet her i bilen, så jeg lige kan spare lidt tid. Fordi at, jeg har fået muligheden for at kunne få noget gratis træ. Både krydsfiner og så noget andet træ for nogle paller og noget andet sjov. Og jeg er spændt på at se, hvor meget jeg kan redde af det. Hvad for nogle anvendelige ting, jeg kan få ud af det. Men om ikke andet, så får jeg noget krydsfiner, som jeg kan skære op i nogle små stykker til at lave nogle sjove ting af. Og måske kan det også godt være, at der er nogle dele af det der krydsfiner, der måske kan bruges til noget sjovt på et andet tidspunkt. Så jeg har bevæbnet mig med traileren bag på bilen, og en sav og en hammer og et koben om bag i, så om lidt så går det løs. Og nu her om lidt, så kan I se, hvad det er for nogle fine sager, som jeg har været heldig at få fat på. Så er jeg hjemme igen og har en hel trailer fuld af alle mulige sjove stykker træ. Og nu ved jeg så godt, måske hvad jeg skal forresten efter, hvordan det skal gå med. Men allerførst, så skal jeg lave den spand kaffe og lige se, hvordan det går med Melanie og Melin, fordi de er så kommet hjem i mellemtiden, mens jeg har været ude og hente træ. Nu har jeg fået det meste af træet læsset af traileren, og nu er det sådan, når jeg er sådan, inden jeg heldig kan få noget træ, eller tænker på et projekt, som jeg går og laver, eller sådan noget, så, eller jeg vil lave, så er det sådan nogle ønsker, man har med træ. Og nogle gange, så, når man så ser et eller andet, så tænker man, hey, det der, det kunne bruges til et eller andet sjovt. Og nu er det her ligesom delvis gået lidt galt, fordi nu fik jeg fat i sådan en stor palle, der er helt lukket med brædder. Og det er svært, så den kun 110 cm i højden. Det ville have været lidt sjovere, hvis den var 120 af en bestemt grund. Men det er så lige meget, fordi at, dem der bare kan godt få noget fint vejr. Og så har jeg så fået fat i sådan nogle brede, lange nogen her, hvor der så sidder to på den der her, og så sidder der fire på den her over. Og der er sådan flere forskellige muligheder med, hvad man kunne bruge dem til. Men jeg har én ting i tankerne, som jeg tror måske kunne blive rigtig fed at bruge det der til. Og så har jeg oppe i traileren, så har jeg så noget krydsfiner til at lægge, og der har jeg, hvad er det, 5 eller 6. Altså nogle halvstore stykker til at lægge her. Hvilket det ikke gør noget, det er en hel plade, fordi så er det sådan rimelig håndterligt. Og nu er det ikke sådan ret tit, at jeg er heldig at få fat i noget træ, som er rimelig langt. Men nu er jeg heldig at få fat i sådan et par stykker der. Og den ene af dem, der så godt nok bruger sådan nogle store huller i her, men det gør nok ikke så meget. Men så er de så fyldt med 5.000 clips og søm, som jeg nu skal have pillet ud af dem. Og så har dem stavlet af vejen eller andet sted hen, fordi at dem der lige ville være rigtig gode at have, hvis jeg for eksempel skulle reparere et eller andet på drivhuset, eller lave et nyt drivhus, eller måske lave sådan et lille højbed, så kunne bruge det til ben eller et eller andet. Det ville det være rigtig fint til. Så har jeg lige fået mig sådan en dejlig samling af gamle søm nede i min kasse der, og den glemte jeg faktisk at vise lige før, fordi der var også heldig forfaldet af. Det var sådan nogle sjove ting, der er malet på, og jeg har faktisk også låg til den, som ligger der. Jeg ved ikke, om jeg skiller den af, eller beholder den sådan, som den er, fordi måske kan man få lidt sjov i den. Der er faktisk nogen, som synes, det er sjovt at have sådan nogen, og så lakere dem og gøre et eller andet ved dem. Men om ikke andet, hvis jeg skiller den af, så sidder det faktisk sådan et rigtig fint stykke krydsfiner nede i bunden, som ligner næsten helt nyt. Status på min lille tømmerhandel her nu er, at jeg har de to lange til at ligge her, som jeg ikke har fået renset for lige der 5.000 clips, men nu bliver jeg snakket med i dag. Og så har jeg så nu fået 6 af sådan nogle plader krydsfiner der, og hvis der er nogen, der tænker, hvad fanden ved du med dem, det kan man da ikke få ret meget ud af. Altså, om ikke andet, så kan jeg i hvert fald lave en hulens masse bogstaver til vores brandinggruppe ud af noget af det der, fordi der kan dæbe blive mange. Men man kan få mange sjove ting at sige ud af det der.
Og nu hvis jeg ellers server dem der op på en fordelagtig måde, så tror jeg måske godt, jeg kunne tjene lidt penge på at lave noget af det der. Men en anden ting, man også kunne gøre, det var at for eksempel hvidt, det her logo, som jeg synes ser lidt fed ud. Hvis man skar sådan en firkant ud, og så laver en ramme til det, og så patinerer den på en sjov måde. Og så hænger den op på vejen hen i værkstedet. Det kan faktisk se lidt sjovt ud. Men noget af det bedste, som jeg har fået i dag, er stadigvæk næsten de der 6 brædder, som er nødt til at stå her, som har en rimelig god længde. Og nogle af dem tror jeg godt, det ved jeg at skrue til, som jeg sagde lige før. Men noget andet, som jeg også har fået, som også bliver anvendeligt her i værkstedet i hvert fald, det er de der 5 bjælker, som nu står der, som der strører på den der, på nogle af de der paller der. Fordi at jeg skal have lavet sådan en klods til at stille min armbånd på. Jeg har, for dem der ikke har set den, så har jeg sådan en rigtig stor, fin, gammel smedearmbånd til at stå her i værkstedet, faktisk inden med en drejebænk lige nu. Som jeg bruger alt for sjældent, fordi at den bare står der og hænger. Så nu er det snart ved at være basis for, at jeg har samlet nok træ til, at jeg kan lave sådan en klods, fordi at herude ved siden af, der har jeg faktisk en mere til at stå, som har næsten samme mål. Så nu er jeg lige ved at næsten have så meget. Men noget andet, som så også er godt, det var sådan en palle, som jeg skilte lige før, som også de der lange strøg kom fra. Det er så de her brædder, som står her, hvor der så er 11. Hvor er de 10 af dem er sådan rigtig fine. Igen vil nogen måske sige, at de er fyldt med sømmehuller og alt muligt, men det gør ikke noget, fordi at ud af de der 11 brædder, tror jeg faktisk måske, jeg kan lave 2 ting, som jeg måske også kunne være heldig at sælge og få nogle penge for, hvis jeg ellers gør det på den rigtige måde. Og nu er klokken så ved at være 5, og nu gider jeg ikke mere i dag, fordi at nu vil jeg igen prøve i dag, om det kan lade sig gøre for mig at få redigeret den her film. og så få den uploadet på YouTube, så den kommer sådan rimelig tidligt. Og nu har jeg også tænkt mig at høre jeres mening om starten på filmen i dag med min lille roadtrip, fordi at jeg har jo stadig en maskine, som jeg skulle have hentet det der med motor på der. Og det, jeg ved ikke, om det bliver her i weekenden, jeg gør det, men der kunne også godt være, at jeg måske kunne finde på at tage kameraet med i bilen der. Men noget andet her til allersidst er, at i aften så er jeg på multiplayer på Farming Simulator igen. Og kodeordet er stadigvæk spade. Og nu kan jeg godt tænke mig, eller nu håber jeg på, at der måske er nogen, der kan synes, det er sjovt, fordi jeg har legnet sådan op med en hvide høst og har fået købt mig en hel del traktor og andre sjove ting og sager, sådan at der er plads til en del spillere, fordi der er mange ting, der hænger sammen, og det er også fordi, at nu har jeg både køer og grise og får og alt muligt, så der er masser at lave. Og til allersidst, så har jeg faktisk gjort nogle andet træ til at stå her. Fordi at der var sådan nogle kort brædder her, hvor jeg så har, hvad det er, jeg har 6 af dem her. Som også er sådan nogle tynde nogle, og de har ikke sådan helt samme tykkelse og sådan lidt. Men det er faktisk nogle sjove brædder at kigge på, hvor den ene af dem så godt nok er lidt mørkt. Eller mørk. Og igen, dem tror jeg også godt, jeg kan bruge til et eller andet sjovt. Og måske også være heldig at tjene nogle penge på det. Og nu har jeg så stået og snakket om en masse sjove ting og sager, som jeg håber på at kan lave og tjene nogle penge på. Og så hvis der er nogen, der tænker, hvad er lige det, du vil lave? Så er det så en del i det der, som jeg ikke vil fortælle. Og det er jo så det, man kan sige, der måske er skide smart ved at gå og samle alt det her genbrugstræ, som der er nogen, der synes, der er en dum idé. Det er, at lige pludselig så ender man ud med, at man har noget i samme tykkelse og dimension og alt muligt. Og måske også noget, der har et spændende udseende, så man kan få noget rigtig skægt ud af det. Og måske også være heldig at tjene nogle penge. Og apropos igen der med at tjene penge, så tror jeg måske, at i morgen eller på søndag, så vil jeg sætte min Reno kompressor til salg, fordi at, ja, den har jeg stadigvæk, og den står samme sted, som den har gjort i længe, fordi at jeg ikke lige har fået taget mig sammen til at gøre det. Og måske er der også nogen, der tænker på, hvorfor der ikke har været nogen film i den her uge, og det har så været, fordi at jeg gad ikke lige rigtig gå her i værkstedet og lave noget, der har så heller ikke rigtig været tid til det. Og jeg synes også, at jeg har brug for en lille pause, som man en gang imellem godt kan have. Og det er så både godt og skidt, fordi at, når man så holder sådan en pause med at ikke gå herude, så behøver man ikke at gå og tænke på de ting, man er gang i. Men så kommer man til at tænke på en hel masse andet. Og det kan så både være godt eller skidt, fordi at, nu er jeg så endt ud med, at jeg har fået endnu flere idéer, end jeg havde før. Men det var det for i dag. Og husk, tommel op, hvis I synes, det var sjovt. Og abonner, hvis I gerne vil se mere.
Aha. Det var det.